Jeg tænkte bare, at jeg skulle prøve noget andet, tror jeg. Og sådan, det har altid været fascinerende, det der med at sådan, skabe ting, og så sådan en masse, så kan man lige have et halvt år, hvor man leger og bygger. Man er her lige nu, og så kan man bruge den tid, man har nu på at være her. Så jeg føler ikke, der er så mange begrænsninger. Det tror jeg kun er noget, man kan, når man går på højskole. I hvert fald i det her forum, fordi ellers så skulle man til at lege sig ind i et værksted derhjemme, og der er meget sådan materialer, og hvad hvis man har brug for hjælp, og sådan, der føler jeg bare, at det her er et frirum, hvor jeg nok ikke kunne finde det andre steder til lige at gøre præcis det her, og prøve noget helt nyt. Måske fordi man er vant til, at al uddannelse og al skole, det skal være meget sådan op i hovedet, vi skal diskutere, vi skal snakke rigtig meget, så det er virkelig fedt at komme lidt ned i kroppen og bruge sine hænder. Vi bygger bare og hygger. Vi bygger og hygger. Ja. For eksempel lige nu, så er vi i gang med at lege med nogle gamle Børge Mogens stole, som vi er ved at redesigne. Simpelthen. Det er egentlig virkelig, virkelig sjovt, det der med at tage noget gammelt, og så prøve at lave det til noget nyt. I hvert fald det her forløb, der arbejder vi meget sådan individuelt med vores egne projekter, og der er ikke som sådan undervisning, det er mere sådan en, her er et projekt, det kan I gå ud og gøre med, og så står Nikolaj, vores underviser, ligesom til rådighed for at komme med gode erfaringer til, hvordan det er det smarteste at gøre ting, ikke? Det er jo bare et sindssygt lækkert værksted. Altså, der er med helt sådan nye materialer og virkelig godt udstyret med lækre værktøjer, laserskær og CNC-fræser. Og legetøj. Ja. Ting, der måske vil være sindssygt finurlige og besværlige at gøre sådan i hånden, det bliver lige pludselig bare gjort meget nemmere, så man får lov til at kunne drømme noget større. Og altså sådan, kunne sætte nogle større ting i gang, som man lige går der. Vi har også et lokale med rigtig godt lys. Ja. Det er virkelig på. Og en meget central placering. Det er bare blive så glad, hver gang jeg går ind. Ja. Så får man lyst til at sætte et eller andet i gang. Der er en dejlig duft af sådan afbrændt træ. Det er også meget fedt. Jeg håber på, at vi kan bygge et eller andet, der sådan samler folk. Og der er kommet rigtig, rigtig mange forskellige idéer, og vi er jo stadig meget i sådan startfasen af alt det her. Men jeg synes, det kunne være helt vildt fedt at bygge noget, som kunne være et sted, hvor alle kunne samles. Og føle, at det her, det er et sted, vi alle sammen kan være sammen. Men det kan det kun være, fordi vi har skabt det her rum. Det kan også være helt vildt fedt at lave noget installation, eller sådan et eller andet, folk bare tænker, wow, tænk, der er nogen, der har bygget det her. Jeg tror, nu har jeg ikke prøvet fræseren, men jeg synes, den fedeste maskine, det er nok lasercutteren. Og det er fordi, jeg lige sådan så småt er ved at sådan forstå den, hvor du designer et eller andet i et digitalt program, og så kan du ligesom plotte det ind i den der kæmpe cremer, som vi kalder den. Og så kan den bare brænde ud. Om det så er en form i noget træ, eller om det er en indgravering, eller sådan, hvad det hedder. Det synes jeg bare er helt vildt sjovt. Jeg sådan tænker, man kan det, fordi det ville jeg jo aldrig kunne have stået og høvlet selv. Der er også bare en sindssygt hurtig vej til at sådan gå fra at have en idé til, hvordan et eller andet skal se ud, og så få sekunder efter kunne stå med det i hånden. Ja, og det kombinerer også lidt sådan digitalt og lidt ud i hånden, og, sådan, og så lige så står du bare med det. Sådan, det her har jeg lavet. 3D-printerne var sjovt. Det er samme koncept. Det er generelt virkelig sjovt at sådan, bare tage nogle af de der sådan, reol, der har man sådan en idé om, hvordan det skal se ud, og så sådan, okay, hvordan kan man udvide ideen om reol, hvad en reol er, og så sådan prøve på at lave noget, man ikke sådan ville kunne gå ud og købe i IKEA, eller sådan prøve at skabe sit eget. En af de første øvelser, vi lavede, var vist nok dermed, at vores underviser Nikolaj, han kommer bare med sådan en kasse af gamle værktøj. Og så står der lige pludselig med nogle materialer, hvor jeg bare fik en idé, sådan, det skal der lave en hylde af. Der var 2 gamle rustne skruetvinger, så var jeg sådan, det skal der blive til nogle holdere på en hylde. Og det var bare det med at stå noget med i hånden, og så siger man, okay, der var en idé, fordi jeg kan bruge det, jeg har lige her. Det synes jeg var fedt. Og den blev rigtig fin. Ja, det var rigtig fint. Skal jeg op og hænge? Den skal lige op og hænge, det er klart.